fandme ikke i dag. Undervisning. 3. BX. Nej, fuck det. Godmorgen, herre Niels. Hvilken undervisning ønsker du planlagt i dag? Hilsen, EO GPT. Historieundervisning til 3. BX. Selvfølgelig, min herre. Hvilket emne? Hele verdenshistorien. Opgave sendt. Sov godt, kong Niels. Hej, vi kommer fra 3. A. I så lidt kød? Nyt kød? Nyt kød? Nej! Nyt kød? Den sprang kraftedeme, gutter! Nej! 3. A. Nyt kød? Nyt kød? 3. A. 3. A. 3. A. 3. A. Vi kan også. Ja, så i dag så skal vi lære om parameterfremstilling for epicykloiden. Jeg kiggede på jeres aflevering, den var meget god. I laver selvfølgelig nogle fejl, men det skal ikke bekymre jer så meget om. I får nok 12, når det er til eksamen. Jeg er meget glad for dem, der lyttede til Pink Floyd. Det var jo dejligt, at det var min anbefaling. I skal nok få 12, så bare rolig. Ja, det er jo, han er jo en fantastisk trommeslager derfra. Meget bedre end nogle af musikerne herhenne. Okay, ja, men lad os kigge på den her. Så, vi har et omdrejningslegeme, der er jo en kurve, som har A og B som den øvre og nedre grænser. Så vi har jo det ubestemte integrale. Ja, men det er jo virkelig nyttigt inden for fysikkens verden, fordi at den kan jo beskrive alle mulige forskellige naturfænomener. Ja, lad os lige prøve at bevise det. Så hvis vi lige antager, at f, og det her er uden for pensum, men det I kan godt, I er dygtige. Så f x gange g x gange h x, og så kan vi huske kædereglen, så det er igen Lorteunger. nej, gange x gange, og så er det z x, og så skal vi huske, det er den dobbeltmærkede funktion, så det er f x y med, lige med svaret. Og så kan vi lave en sejrsfirkant. I må gerne klappe. Ja, nu skal jeg gå ud til tarterne og bevise det her, og I skal gå den lange vej rundt. Ja. Omar, så der er noget, altså minus 2. Der er i hvert fald også 5. Den indre funktion. Man kan også tegne Minus A. Ej, det er fuldstændig forkert, det der. Den går ikke. Nej. Den, Altså, vi har bare taget vektor A og sat ind som... nej, det kan jeg ikke. Altså, det er det er det der led, man sender ind der. Okay, og så får man svaret. nå. Ja, godt. Sorry. Super. Sorry, Jeppe. Ja, eller bare et mere modul. Vi har ikke engang Det er også fint om omkring, slet ikke. Jo! Altså, vi lader os. Det er vores det her. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the old way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, a week, a month, even your year. But I'll be
Drenge, så El Clasico i går. Svæver, Vinny han er seriøst goat, no discussion. Kimi var med hooken i Twitter, Nanimo. Shit on nej. Ej, drenge, vi skal lige så det her seriøst. Der er kun 7 måneder til EG Cup. Og har vi overhovedet en holdkaptajn nu? Altså, nu boede min far jo på vej med Cristiano Ronaldo, så jeg tænker kun, det giver mening, at jeg bliver holdkaptajn, når jeg nu er den nye Cristiano Ronaldo. Sgu da pisse ligegyldigt. Jeg har et meget bedre forslag. Som leder af gruppen, så kan du sgu da ikke leder af gruppen. Det er det sgu da. Nani? Nej, det er det. Nej, det er simpelthen ikke. Nej, det er fandme ikke. I alle sammen under 81. Nej, hold nu kæft. Det er sgu sejt at være under 81. Nå nej, hvad fanden var det nu, jeg skulle sige? Koldt. Super godt, drenge. Det tager 5 minutter, så kører vi videre. Jeg fik min første 4-tal forleden. Så det er den øverste her, du skal sige. Jeg skal bare lige... Ja. Det er jo for fanden mig, der er lederen. Ja. I er alle sammen mine undersåtter. Det er mig, der er lederen på den her gruppe. Det er så rigtigt. Det er meget rigtigt. Jeg tænker lige, vi skal have nogle træer over til Mikkel. Kan vi også få nogle nye statister derovre? Altså, de ånder simpelthen så højt derovre. Jo, drenge, det går ikke. Ud med jer. Ud med jer. Ja, drenge. Ned og købe dagens, ikke? Leo, fokuser. Watashi wa hatu deto ga daisuku desu. Jer to kan vi godt bruge. Ja! Og I siger ikke et ord. Hvad fanden var det der? Det ved jeg sgu ikke. Skal vi gå og spejle tilbage nu? Jo, lad os gå til fysik. Hej, Mark. Er vi klar til fysik? Hej, Pia. Godmorgen, Marie. Regn på det næste. Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen 3X. Jeg har rettet jeres opgaver, som I lavede lige før ferien. Og det er desværre ikke gået helt så godt. Det har egentlig vist sig at være ret svært for ret mange af jer. Opgavekommissionen har virkelig været nogle stykke banditter, da I lavede den her. Ej, jeg skal bare lige hente noget. Hvad? Din beskidte dreng! Jeres gennemsnit ligger i hvert fald på 0. Det kan jeg ikke helt klare, så derfor så skal jeg ud og have noget mere kaffe. I får pause til cirka 12:28. Er det aftalt? 1, 2, 3, Ej, må jeg ikke gerne være med? Hej 3A! Velkommen til studievejledning. Mens jeg lige finder mine ting frem, så kan I lige snakke om jeres fremtidsmuligheder. Spændende. Ja, jeg tror sgu, jeg er ved at være kugt. Det sidste job, det er sgu røget. Fuck. Nå, nu er vi vist ved at være klar. Planen for i dag, det er, at vi skal ind på uddannelsesguiden. Jeg har til gengæld lige fundet jeres frem her. Og som I kan se, så opfylder I simpelthen kravene til 153 videregående uddannelser. Eller, ej, det må jeg undskylde. Det her, jeg finder lige jeres frem i stedet for. Den er vist her. Nå. Ja, okay. Nå, ved I hvad, så kan I sgu også bare holde fri. Hvor er Andreas egentlig henne? Det kan være, du skal tjekke Teams eller et eller andet. Hov, jeg har lige fået en besked fra ham. Hej 3B, I skal desværre have vikar det næste halve år, da jeg er blevet forhindret i at møde op. Hvad? 3BX? 3BX? Hey, hallo? Ej, I fjoller, drenge. Drenge. Undskyld forsinkelsen, men... Drenge! Nu holder vi. Undskyld forsinkelsen. Min datter, hun fik sgu lige sin gaffelgal i halsen, og
og min søn havde 49 i feber. Så. Men jeg tænker, skal vi starte med en fællessang? Ja. Skal vi gøre det? Ja! Yeah. Yes. 1, 2, 3, 4. Så vil jeg danse med dig, danse i måneskin, lige så det gik morgen. I lukker nakken ind, danse i måneskin. Rigtig godt sunget 3B. Jeg tænker, vi skal i gang med en ugens anbefaling i dag. Okay, det er nu halvdelen af tingene gået, så lad os tage nogle klassiske formtyper i stedet for. Ja, David? Hvad er det nu klassisk musik her? Jamen, altså det kommer an på, hvad for en sammenhæng i, og hvad du selv synes og sådan noget. Sofus har du også? Andreas, hvad er guitar? Ja, altså det kommer an på, hvilket land man er i, og om det er solskinsvejr og sådan noget. Andreas, hvad er forskellen på en halogenlampe og et vagtlæg? Jamen, rigtig godt spørgsmål. Altså det afhænger jo af de sociale økonomiske forhold sådan under den svenske musikrevolution. Men hvad vil du selv sige? Ja, klassiske formtyper. Andreas, hvad vil vi bare spille samspil i stedet for? Ja, lad os gøre det. Vi er en papegøjeklasse. Vi er aldrig sammen. Vi hader jo hinanden. Fysik, det er for nørderne. De går ikke til fester, og alle har briller på. Musik er ikke et fag. De har ingen lektier og laver ikke en skid. Og A-klasse er deres bedste ven. Hverken har en fremtid, det er de fælles om. Der er så sjovt i matematik. Timen den er lang, vi vil på kurs. Så når du ser en BX på din vej, så bliv ikke ræd, for jeg fatter ingenting som dig. Vi ligner nogen, der ikke går i bad, men det er kun fordi, at vi er nogen, som der ikke gad. Nu taler vi om enkelte elever, som vi kan grine af. Axel, han har Drenge, nu fjoller I for meget. I får fri. Ja, den er virkelig fed. Mange middelalder-vibes. Ja, det er faktisk fedt. Næste gang, vi skal Den tone, der den skærer i ørerne. Jeg tror, det er så sjovt, tror jeg, du snakker om piger eller alkohol igen. Det er nok begge dele. Jeg kan lige over tjekke. Det var bare helt købt, ikke? Kan du se dig, Chris? Hvad så du? Er det godt? Altså, bro, så drik hun 1 million beers. Ja, hun gør så. Det var fucking fedt, mand. Prøv så. Ja? Fisse. Ja, det er ret sjovt. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Så er det fysik igen, og ja. Jeg kan se, at vi ikke er her som normalt. Det er jo ikke nogen overraskelse. Hvis T lige vil tage lidt mere stille. I dag skal vi snakke om bevægelsesligningen. Ja. Ja, det Inger, synes du ikke snart lige, vi har haft nok om det her? Kan vi ikke starte her noget nyt, i stedet for bevægelsesligning hver eneste uge? Ej, vi skal jo lige have alle med. Ikke? Ej, Inger, jeg forstår det simpelthen ikke. Kan vi ikke godt tage det lidt langsommere? Altså, jeg kan simpelthen ikke følge med. Okay, så hvis vi bare tager det forfra igen, så kan vi jo starte med at sige, S og T er lige med, og BX, jeg ved jo, at I jo garanteret allerede ved det her, fordi I har jo Jeppe Kusk, og han er jo ekstremt dygtig.
og klog, ligesom min mand for eksempel, når vi spiller Bedserviser sammen. Han kan simpelthen alle svarene, fordi han er både naturfagslærer og naturfagslærer. Det er sjovt, det er faktisk ikke lige fundet så mange til at se, man kan jo se, at V-rækken, det sjove ved et rum er jo, at man kan finde rumfanget i rummet, altså hvor meget plads der er inde i det her lokale, ved at bruge linjen, der hedder V. Det er lige med længde gange højde gange. Rumfang. Ej bro, fuck, det er svært, altså Inger, det var fucking uniniveau det her. Fuck er rumfang. Okay, jeg tror bare, vi tager den helt fra starten af så. Hvad giver 5 plus 3? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Okay, så hvis jeg skal have 5 bombs og 3 Turbo Classic, så kan jeg købe 10 bombs for 100 kroner og et ølambånd for 50'er. Og så har jeg ovenikøbet fri øl. Så svaret må være 150 kroner. What? Og så drengene, er vi klar til gymfest? Ja, jeg håber fandme bare ikke ham der vagten, han tager min puffbar. Nej, shit, man. Du går bare forbi. Ja, tak, man. Yes! Lige her. Du går også bare forbi. Yep. Så gutter, skal vi lige i baren, eller hvad? Nej, skal vi ikke. Er der ikke lige noget, vi skal ordne først, eller hvad? Det er der vist. Det er der vist. Niels, det går da ikke der. Vi går sgu da musikklassen. Ja, hvad så? Det er vi nødt til at have en eller anden form for rap, gør vi ikke? Ej, fuck det der. Vi laver bare et diss track. Nu er vi på sidste etape til at blive studenter. Er der nogen, der tror, de kan disse os uden konsekvenser? No, vi. Nu ser vi ting, der skal blive sagt, uden mulighed for fredsforhandling eller pagt. Meddelelse til alle angiver. Hold kæft. Og alle første G'er træd tilbage. Fordi nu skal vi se lidt om tredje Y, B, Z, S, W, T og tredje A i omvendt rækkefølge. Prøv lige at følge lidt med, mand. Men jeg tvivler på, I kan. Ring i næsen, når de boller med hinanden. Laver strenge, der springer, som jeg blod på tanden. Jeg sammenhold er på samme højde som min lillebror. Hørte Tanzania, to blev brugt på sjov og hår. TTTT, tror de fester, men der er intet liv i gaden. Da chatten blev leaget, så ramte de balladen. Klassen går kold, når de har taget en enkelt tog. Selvom hele jeres personlighed består af 2 år. Når problemet står på vej, når man hører I inviteret. I siger sammenhold er bedst, men der er ingen, der er interesseret. Ved du mere om dem? Nej. Så lad os bare gå videre til S. Jeres klasse er mere splittet end en cell i mitose. Så I vinder ikke et kop, men der er ingen, der vil tro det. Klassen fyldt på piger og dreng med korte ben. Puberteten gik forbi jer, helt diskret og sent. Det er fra BXB om din dame ben. Og BXB om din dame ben. Og BXB om din dame ben. Og ny tid og liv, du stop, den er non-stop. Hvem er de der fysikat, det er ikke Aarhus til. Hvem er de der musikat, katten er lidt væk. Det er fra BXB om din dame ben. Og ny tid og liv, du stop, den er non-stop. Jeg går ind i ugen nu, jeg samler lag 2. Siger I har det godt, men det joker I ikke brug. Hey 3 sæt. Og jeg snakkede lidt med V, ingen fremtid jeg kunne se. Hvad laver I her? Det er jo ikke EUD. Inviterer ikke hinanden, det er fandme en kliché. Når bøtten ikke dur, får I nødt til at blive det. Jeg får BXB om din dame ben. Og BXB om din dame ben. Og BXB om din dame ben. Og ny tid og liv, du stop, den er non-stop. Hvem er de der fysikat, det er ikke Aarhus til. Hvem er de der musikat, katten er lidt væk. Jeg får BXB om din dame ben. Og ny tid og liv, du stop, den er non-stop. Hey Y, har noget jeg gerne vil sige.
sammen, I har I har og I lugter af Kartonpød. Vi får BXB om din dame ben og BXB om din dame ben og BXB om din dame ben og nye tider giv du stop, den er non-stop. Hvem er de der fysikale? Det er ikke Aarhus. Hvem er de der musikale? Katten er lidt dag. Jeg får BXB om din dame ben og nye tider giv du stop, den er non-stop. Hvad lav? Er han okay? Jeg lader ham til at sove. Det var det ikke! David, rolig! David, rolig! Det er okay. Shh. Tingene har været lidt hårde siden 3. video. Troede vi havde det godt lige fra start. Vi har jo musik af. Johnnys fest, hvor vi fik skylden, det var ikke meningen. Nu siger I, at vi har en BMI på over 110. Lægeantegn på spillet ofte, de varer rigtig længe. Og festerne, de var så seje. Tag nu bare med hjem til mig. Planen var lagt, men nu får vi det sagt igen. Og ja, vi har hørt, vi tager pis, men det var kun min kærlighed. Ville ønske, I ville se, at vi bare kunne blive til festen. For evigt. Vi elsker kun af. Farvel til festen. For evigt. Vi elsker kun af. Farvel.